Hej, jeg hedder Thomas Levin, og jeg er skuespiller, og jeg spiller med i forestillingen Soli, det er jo Gloria, som spiller den 4. og 5. juni på Betty Nansen Teatret. Det er en genopsætning her i forbindelse med Copenhagen Stage. Den skal I selvfølgelig gå ind og se. Jeg har selv nogle ting, jeg glæder mig til at se, som er åbningsforestillingen Next Day, som Christian Lollik har udvalgt af Campo. Stort international produktion med børn på scenen. Så den åbner hele festivalen inde på Folketeatret. Det bliver helt vildt spændende. Og så er der festival for ny europæisk dramatik på Husets Teater. Det er sådan en tilbagevendende tradition, hvor man får mulighed for at se det bedste inden for ny europæisk dramatik med nogle helt vildt fede skuespillere, nogle gode instruktører. Det er jo gratis. Og så er der Menneskeflugt på Teater Group i samarbejde med det engelske Uncut Theater. 6 dage, 6 dramatikere, der skal skrive 6 fortællinger om flygtninge og de udfordringer, vi står overfor lige nu her. Det lyder som om, det godt kan blive et ret seværdigt eksperiment. Så rigtig god fornøjelse.